Hej, jeg hedder Mathias Thomsen. Jeg går på BGK og går også på Køge Gymnasium. Så jeg synes det er fedt, når det er, at jeg er færdig på gymnasiet, så kunne komme op mandag og tirsdag og tegne med de andre. Jeg synes, at vi har det virkelig hyggeligt, og at jeg virkelig bliver dygtigere af den undervisning, jeg får på holdet. Og bare generelt det at høre andres kommentarer og få lidt generel kritik. Og jeg har sådan tænkt mig, når jeg er færdig på Køge Gymnasium, så søge ind på Danmarks Design School, tage deres sådan spiludviklingslinje, arbejde med computerspil, specielt inden for faget med koncepttegning, hvilket jeg synes er utrolig interessant, netop fordi at karakterdesign er noget af det, som jeg virkelig gerne vil arbejde videre med. Det der gør BGK helt specielt for mig er, at man får en masse god kritik, og man føler virkelig, at man kommer videre, at man vokser inden for de ting, man er god til, og dem, man er dårlig til, dem kommer man i gang med. De bliver sådan mere interessante på en eller anden måde, og derfor så får man fat i nogle flere nogle håndværksformer, man måske ikke ville have fået fat i normalt, hvilket jeg synes er utrolig vigtigt, så man ikke bare løber rundt i den samme trummerum. Måden jeg kom ind på BGK, det var ved, at jeg først kontaktede lærerne fra BGK, og de fortalte mig så, at jeg skulle have lavet mig en mappe, så jeg begyndte at samle nogle af mine bedre tegninger, og prøvede så at vise dem, hvad jeg havde sådan lavet, og det gik sådan et stykke tid, hvor jeg sådan var spændt på, hvad de ville sige, og så pludselig de ringede op og fortalte mig, at jeg var blevet optaget, og hvornår de havde undervisning, så var jeg jo helt op at køre, fordi at det var virkelig, hvad jeg ville, håbede på at komme videre med min tegning, og jeg er ikke blevet skuffet. Ja, dengang tænkte jeg, at det var virkelig et nyt kapitel i mit liv, og det må jeg om her efter. Det synes jeg stadig, det er. Det blev det, og jeg er virkelig glad for at gå på holdet. Og jeg mener, at hvis man interesserer sig for noget kreativt, og man gerne vil videre med det, så gælder det bare at springe ud i det, og hvis man kan finde nogle gode lærere inden for det, så kan man komme virkelig langt.